Medierne er klinisk grænset for bumser, buler og brede lår. Der er mange modeller og sådan noget, som der har flotte, lange, tynde ben og meget høje og helt lige smalle, og det kunne jeg også godt tænke mig at være. Gennem min blog og arbejde som skuespiller får jeg dagligt beskeder fra unge, der har svært ved at acceptere sig selv, som de er. Jeg har fregner, og nogle gange får jeg det bare helt vildt dårligt, når jeg ser andre. Og problemet er stigende. Flere og flere unge hader sig selv og den måde, de ser ud på. Jeg har altid været utilfreds med min lår og min mave. Jeg kunne godt tænke mig at få mindre lår og være mere udadvendt. Så jeg har sådan meget sådan brede hofter. Put your hands together, we're girlfriends forever, now don't you ever let me go. Jeg har selv haft rigtig svært ved at acceptere mig selv, som jeg er, og elske min krop. Da jeg blev teenager, så fik jeg lige pludselig sådan en idé om, at jeg bare ikke var lige så god som alle de andre. Og siden da har jeg arbejdet sindssygt hårdt på at vinde tilbage til at bare elske mig selv og synes, jeg er fantastisk. Og det er lige præcis det kort med at elske sig selv, som jeg rigtig gerne vil give de her unge mennesker, som går og blamer sig selv for alt muligt crap. Over de næste 5 uger skal jeg møde 5 helt almindelige teenager med 5 helt almindelige og forskellige problemer. Og mit mål er klart. Elsk dig selv. Put your hands together, we're girlfriends forever, now don't you ever let me go. I dag der skal jeg mødes med Mille. Og Mille, hun er 15 år gammel, og ligesom mange andre teenager, så har hun lidt svært ved at elske sin krop præcis som den er. Og det går ikke. Så nu kommer jeg lige og skal tale lidt med Mille i dag. Den er væk. Hej Mille! Hej! Hej! Og tak fordi jeg måtte komme. Men lad os komme indenfor. Ja, tak. Hvad med dit værelse? Hvor er det henne? Okay. Men altså Mille, jeg tænker på, hvad er det egentlig, der gør, at det er så svært at elske sig selv, tror du? Måske fordi man sammenligner sig med alle mulige andre mennesker omkring en i skolen, eller ja, i blade og sådan noget. Det er meget svært at finde sig selv, finde ud af, hvem man er, og det kan så også have en indflydelse på, hvordan man ser sig selv. Når man ser andre piger på skolen, så kan man godt blive sådan lidt, gid jeg havde sådan en talje, som hun har, og hvorfor... Ja, hvorfor har jeg ikke sådan en pæn hud, som hun har, og alt muligt, så. Don't you ever let me go. Hvad er du allergladest for ved din krop? Min ben. Og hvad er du så lidt mindre glad for? Den her del. Den her del. Og der har du også sådan lidt løs top på. Hvad er det, du ikke kan lide ved det her? Altså, der er jo total talje. Ja, men den buler lidt for meget. Jeg synes, det buler for meget ud her. Og der alle har den der. Jeg har det også på det her. Ja. Og hvad er det her, ikke? Hvorfor er der ikke luft imellem mine lår? Altså, der er... Sådan er kroppe bare. Put your hands together, we're girlfriends forever, now don't you ever let me go. Dance all night and play all day, let your good vibes overflow.